Hey YouTube. Nej. Så er vi her med vores første Terraria-video. Det gik lige galt med vores første forsøg, så... Lol. What? Hey, jeg kom til at smide mit træ. Hvem har mit træ? Det var jeg. Okay, det vil jeg gerne. Jeg har også noget træ. Det vil jeg gerne. Og her er jungletræet. Du gav måske da også dit jungletræ sidste gang. Nej. Så er du bare fået nyt. Nej, Christian! Jeg har gravet hullet for at fange zombier. Vi fik en god fangst. Du bygger bare dirk. Skal jeg lave kaktusarmor? Må du gerne. Eller skal vi først lave et sværd eller sådan noget? Jo, først lige et... Lav et træsværd til at tale. Nej, kaktusværd. Jeg har også noget kaktus der. Og så bliver det så cirka... Jeg fik noget kaktus her. Hvor meget koster skoene, så... Det er ikke noget her. Okay. Og jeg kan lave en hjelm. En hjelm. Så, nu er der en hjelm. Der er kaktusværd der. Christian, kom herned. Der er lige med noget kaktus. Og så er der kaktusværd der. Så tager jeg bare kaktus der, og så tager jeg også... Er det ikke Quick Max, der tager det på? Hvad? Du skal bare trække det over i et. Jamen, jeg har... Er det ikke Quick, man skal tage de der ting på? Jo, om. Ja, Jo, det er inde i equip. så virker de. Ja. Okay, vi skal have noget, vores hus større. Christian, kom. Jeg laver noget træhammer til mig. Så laver jeg også noget til Christian. Det ligner som om, jeg har kaktus ammer på. Sådan fuld. 3. Christian, kom her, så har jeg noget armor til dig. Gå hjem med dig. Få 3 armor af det. Jeg kan så mere lave nu. Baggrund. Wow. Jack, jeg er ved at have meget, træ. Godt. Er det dig, Christian? Christian? Kæft, du ser mærkelig ud, Christian. Ja, det er 3 armor. Det ser ikke så godt ud. Nej, det gør det ikke. Hey, Dirk. Man kan ikke hoppe op. Jo. Jo, man kan. Man skal bare holde den inde. Nå, men nej, jeg glemte lige, at man ikke bare lige... Man skal jo bare gøre sådan her. Sådan op ad... Ja, man skal holde den inde, for at man kan hoppe højt. Er det med under? Jeg ved ikke, hvordan hullet lapper lige lidt senere. Hvor højt er det, de her skal være, Dirk? 6 højt. Skal jeg begynde at gå videre ned på minen også? Det kan du godt så lave. Men du får lige mit ræb. Dirk, er det den der højde? Ja. Hey, jeg kan ikke komme derop. Det er fordi, du skal gøre sådan her. Op. Så en side. Nå, jeg sådan der.
Okay. Okay. Det er faktisk lidt mærkeligt. Hey Jack. Det er forkert. Der kommer mega mange slimes. Christian? Du har jo mit reb, så det kan Dirk, jeg tror bare, den skal være 5. Det er bedre. Ja, okay. Så vi skal nok lige lave huset en tak mindre, måske. Ja. Det er godt nok flot, Jens. Ikke? Jo, Styr der. reben. Kæft, du miner, Christian. Men det er ikke så langt nede. Ja. Øj, det er det så ikke. Christian, du skal bare gøre sådan, det går sådan helt derned. Ja, og Sådan der, så kan vi komme op. ja, nu kan man bare gøre sådan her. Det er det. Ja. Okay. Så er hus komplet. Nu. Nej. Fuck. Skal jeg lave woodwall? Bare mig, så den her etage mindre. Ja. Det er den også. Vent lige, vent. Jens. Okay, ja, den var mindre. Men det er det... Jeg synes, det skal kun være 3 etager. Indtil videre. Indtil videre. Ligesom ham der Homer Simpson, han altid siger. Indtil videre. Mhm. Skal jeg lave woodwall? Ja, det gør jeg. Har du nok? Jeg laver altså også. Jeg har ekstremt meget, Jens. Det er Lige meget har jeg allerede lavet. Godt lige, man bare sådan lige pludselig sætter væk, sådan her. Jeg skal lige op og smadre det der. Den der fejl, der du lavede deroppe. Har du en hammer? Ja. Så jeg gik tør. Godt. Hvor meget har du tilbage? Den cirka 100. Så er der 56 tilbage. Jeg Hvad vil laver du? vagte omkring huset. Eller vent. Vi skal lave de her rum her til vores NPC'er. Ja. Hvad vil vi ned af mine? Det kan du bare gøre. Christian? Mm. Vil du med ned og lyse for mig? Ja. Men jeg kaster bare lige en lyspinde ned til dig. Fedt. Kæft, det er awesome det der. Du hugger i den ene side. Christian. Ja. Der er en lyspind. Nej, ikke der. Sådan der. Bare nedad. Du hugger... Nej, ikke der. Den der blok, der du står på, så skal man bare have sådan her. Hvad siger tiden, Christian? Omkring 10 minutter. Nå, jeg tror det er nok.
Vi ses YouTube. Vi kan godt lave den lidt længere. Okay. Okay, vi siger ikke, vi ses YouTube, okay? Ja. Det bliver cirka 2 minutter mere, tror jeg. Mm. Det kan godt være, det er lidt kedeligt at se på os mine, men det gør vi bare. Ja. Du kan sådan se... Nej, det kan du ikke. Nå, den var det. Hvem er tank her? Jeg regner lidt med, at jeg gerne vil være sådan busskytte. Ja, så Christian Tank, han skal have alle de hjerter, vi finder. Hvad er det for de første hjerter, vi finder? Ja. Stop! Stop. Prøv at se, vi gør lige sådan her. Bare lige for at snyde lidt. Vi gider ikke lige at hugge hele vejen igennem, Dirk. Der kom et vandsted. Ja. Og jeg overgår ikke til at gøre det der med vandet. Christian, du må nødt til at dø, når du er hernede. Jamen, han har alt vores ræb. Hvor meget ræb har du? Hvad så? Nok til at komme hele vejen op? Ja. Seriøst? Jeg gav ham noget med 300. Jeg hader vand, Dirk. Det er også mega nederen. Har du lavet hele vejen op, Christian? Nej, ikke helt. Hvad siger tiden nu, Christian? 13 minutter. Nå, så vi ikke sige det, Dirk. Jo, kan vi godt. Nå, vi ses YouTube. Det var så første episode.